I mellemtiden tager vi til Kalø, hvor der er tæt trafik af biler på gamle sort-hvide nummerplader. Der er nemlig tirsdagstræf. Midt på eftermiddagen begynder de første veteranbiler at dukke op på pladsen tæt på Kalø Slotsruin. Men hvor kommer alle de biler fra? Hvem er det, der tirsdag efter tirsdag, år efter år, kommer til tirsdagstræf på Kalø? Jo, det er blandt andet Per Buch Nielsen i Termestrup. Her har vi så min Ford Mustang 1971 Convertible V8, 5 liters motor cirka, og så det er jo lidt en forslugen dame. Og hende har vi fundet frem i dag, fordi det er tirsdag, og solen skinner, og det er dejligt lunt luft, og det blæser. Så vi vil tage til Kalø, ned til Nationalpark Mols Bjerge, og se, hvad der findes dernede i dag. Der kommer jo rigtig mange gamle biler og amerikanere og alle typer biler og en masse spændende mennesker, og vi kan snakke med og hilse på og sparke lidt dæk og se, hvad de har fundet på, siden vi var der sidst. Så det er hver tirsdag, så tager vi på træf i Kalø. Normalt har jeg jo min kone med på sådan en skøn solskinsdag, så vi kan komme ud og få luftet ørerne og mindes vores ungdom, hvor vi var i Californien i 1986. Der kørte vi jo det vestlige Californien tynd i en Ford Mustang 71 Convertible. Og siden den tid, der har vi jo drømt om at få anskaffet sådan en gammel maskine, og den faldt vi tilfældigvis over i Funder for 5-6 år siden, og der stod den bare, og vi fik begge to. Ja, vi forelskede os jo i den bil, og så måtte vi bare have den med hjem. Og siden den tid, så har det bare været som at komme tilbage til staterne med den varme asfalt og den høje sol og luft i håret og i skjorten. Så det er noget af det bedste, vi har gjort. Og vi nåede at få gjort det, ikke? Fordi det er jo ikke bare en ting, man lige gør. Det er jo da en lille investering. Så det gør vi så tit vi kan, når vejret tillader det. Og her om tirsdagen er det jo en kærkommen lejlighed til at komme ned til Kalø og få hilst på alle de andre, som måske nok har en anden passion til gamle biler. Men det her, det er simpelthen et step tilbage i tiden. Så det er rigtig, rigtig godt. Og så med den udsigt, man kan jo både se og høre meget mere, og lugte også på den sags skyld, og så blæser det godt. Men det hører med. Vi andre tager ned på P-pladsen ved Kalø Slotsruin, hvor Per Buch Nielsen er ankommet i sin gamle Mustang. Vi skal have svaret på, hvordan Kalø er blevet til stedet, hvor bilnørder og andet godtfolk mødes i tusindvis hen over sommeren. Den første aften, helt præcis den 18. maj 2004, der var vi 5, der mødtes, og der parkerede vi ned på pladsen dernede med bilerne dernede, og så fik kaffe dernede, og derfra så er det jo kommet kun mund til mund. Kun mund til mund. Ja, for da vi startede det, ideen med det var jo, at der måtte ingen begrænsning være, for ikke at udelukke nogen. Så vi skrev spændende køretøjer. Og det var jo alt ligesom både en veterantraktor og dem, som har en bil, som er lidt unik, men også det behøver som også altså lidt nyere biler, som er blevet specialbiler. Der kommer også nye Ferrari, så det, i dag der kan vi jo ikke sige, at der er nogen, som ikke. Men vi håber, at folk selv kan styre, om de skal holde den ene side, eller de skal over til den anden side.
Men det er flot, og det er kendt i hele Danmark. Folk kommer herfra, kan vi jo høre. Der var en fynbo her, han var fra Odense, ikke? Men ellers Viborg og Silkeborg, de kommer langt fra. København, han lejede et sommerhus ude på Mols, tog han hans korvetter med herover, fordi han skulle til Tirstrupvej på Kærløb. Altså det er nationalparker, men det er i hvert tilfælde for en stor publikumsskare for den almindelige befolkning. Ikke? Der er jo folk langt oppe i årene, som skal ud og se deres bil fra da de var unge. Jo. Deres allerførste bil kan mange finde herude. Og det er jo ikke noget med den flotteste eller noget som helst. Alt er velkommen. Det, der binder det her sammen, det er jo, at det er jo selve naturstedet jo. Og solen har jo fri adgang til her. Og vi kan hver især se en hyggelig krog og grille lidt, eller hvad vi nu gør. Og andre kan gå ned på krogen dernede, og du går ned og stikke tæerne i vandet en dejlig sommerdag. Så der er alt det, som gør, at det er nemt. Det er et fint sted. Et hurtigt kig på publikum fortæller, at mænd, og især midaldrende mænd, er i klar overvægt. Der er dog enkelte kvinder, også blandt bilejerne. For eksempel Inger Nielsen fra Skovby. Hvad laver en dame i det her mandeselskab? Jamen, man hygger sig bare med sine biler, og det er jo det, der binder os alle sammen. Det er, at vi godt kan lide gamle biler. Og hvad man laver her, man snakker om alt muligt andet end bil også. Alt. Men der er ikke så mange kvinder, vel? Nej, men det hjælper da. Der begynder at være flere herreløse biler. Nå, så er tirsdag 30 ved at være slut. Det er blevet lidt koldt, og så må vi se, om vejret holder, eller om vi skal have taget på. Så tak for i dag.